klokken er lidt over 12, og velkommen til jer, der er kommet for at høre lidt om kandidatens sygepleje. Jeg har jo allerede spottet den første fejl, som er, at jeg kom til at skrive kandidatdag 2020. Og det er altså, det er en fejl. Jeg ved godt, det er kandidatdag 2021. Jeg hedder Lene. Jeg er studievejleder. Og jeg repræsenterer Health-studievejledningen her i dag. Og jeg har også en hjælper med, som er Emma. Det kan være, du lige vil sige hej. Og nu prøver vi igen, fordi det hjælper nok, at jeg har lyd på, når jeg siger noget. Men ja, det er altid spændende at skal afholde sådan noget her over Zoom og prøve at se, hvordan det fungerer en gang imellem. Men jeg hedder Emma, og jeg arbejder også i studievejledning sammen med Lene, godt nok som student- og studiemedhjælper, så det er et studiejob, jeg har. Men jeg læser også her på Health på en af de sundhedsfaglige uddannelser, så jeg kan sådan måske svare på nogle af de spørgsmål, I kan have omkring studie og optag, og hvordan det er at læse på uddannelserne. Ja. Super godt. Lige her i starten, inden vi går helt i gang, så kunne jeg godt tænke mig, at I lige overvejer, hvad I egentlig har, er kommet med af spørgsmål i dag. Hvad er det, I gerne vil have svar på i løbet af det her oplæg? Og så holder jeg oplægget, og så håber vi, at I får svar på næsten det hele. Og så til allersidst, så kører vi spørgsmål, og der er rimelig god tid til spørgsmål. Dem kan I bare skrive ud i chatten. Så nu går det løs. Vi har lavet et lille program, og det første, det var det der tekniske, hvor vi lige skulle stå og bøvle lidt med teknikken. Velkommen alle sammen. Kan I høre, hvad der bliver sagt? Er der nogen derude? Kan vi finde ud af at tænde mikrofonen? Jeg synes, det er gået nogenlunde. Vi er i hvert fald i gang. Nu lige om lidt, så skal jeg til at fortælle lidt om studiets indhold og opbygningen af studiet, altså de der sådan hårde facts. Hvad skal man igennem, hvis man vælger at læse en kandidat i sygepleje? Så skal vi snakke lidt om, hvad for nogle kompetencer man får ud af at læse en kandidat i sygepleje, og hvad man kan sige sig have af sådan fremtidsudsigter på den anden side. Så siger vi lige kort lidt om optagelse. Hvordan bliver man optaget på uddannelsen? Og så havde vi egentlig planlagt, at vi skulle have et oplæg fra en sygeplejestuderende, men det udgår desværre. Vi vil gerne prøve at svare på nogle spørgsmål om studiemiljøet, så I må gerne prøve at stille nogle spørgsmål, og så ser vi, hvor langt vi kan komme. Og endelig er der spørgsmål til sidst i det hele taget. Nå, studiets opbygning er, sådan som I kan se på slidet her, at vi har en uddannelse, der hedder kandidat i sygepleje. Den kan man tage to steder, som det ser ud lige nu. Man kan læse den i Aarhus, det her, hvor vi befinder os, på campus i Aarhus, og så kan man også læse den i Emdrup derude, hvor det i gamle dage hed DPU, lige ved siden af Emdrup station. Så det er den samme uddannelse, og den udbydes både i Aarhus og i Emdrup. Det gælder for begge uddannelser, at man skal vælge mellem to linjer. Man kan vælge den, der hedder Nursing Science, eller man kan vælge den, der hedder Advanced Practice Nursing, som forkortes APN. Og så er der yderligere et valg, man skal træffe, fordi man skal faktisk også vælge, om man vil læse den på fuldtid, eller om man vil læse en erhvervskandidat, hvor man læser uddannelsen på deltid. Det allervigtigste at sige lige nu, det er, at I skal huske at være super præcise på det, når I søger ind. På en eller anden måde, så sker det hvert år, at der er nogen, der møder op i Emdrup, som er kommet til at søge ind i Aarhus. Eller omvendt. Der er altid en eller to, som dukker op, og så kan de ikke finde ud af, hvorfor står jeg ikke på listerne, og hvorfor jeg ikke er kommet på et hold, og så er det simpelthen, fordi de kommer til at søge på den anden campus. Så det er vigtigt at være super opmærksom på det, når I søger. Nursing Science, det er den, hvad kan man sige, oprindelige kandidatuddannelse i sygepleje. Det er den klassiske overbygning på sygeplejerskeuddannelsen. Den blev oprettet tilbage i 1991. Simpelthen som en akademisk overbygning på sygeplejerskeuddannelsen. Der er en del kurser om videnskabelig teori og metode, og så giver det mulighed for, at man kan fordybe sig i det område af sygepleje, som I selv synes er spændende. Så det er en ret bred sygeplejefaglig uddannelse på et akademisk højt niveau.
Advanced Practice Nursing, PN kalder vi den. Den blev først oprettet i 2019, og den har den er, retter sig mere specifikt mod den kliniske praksis, som man også kan høre i navnet. Altså den har et mere sådan specifikt fokus, og der er flere kurser, der relaterer sig til den kliniske praksis, altså nogle obligatoriske kurser, som sikrer, at man kommer til at beskæftige sig direkte med den kliniske praksis. Hvor på nursing science starter lidt mere frit for, hvis man gerne vil bevæge sig i det mere sådan brede, generelle, teoretiske niveau. Og der er lidt mere arbejde med nogle praksisrelaterede cases. Så det er sådan den overordnede forskel på de to linjer. Hvis vi så kigger på kasogrammerne over uddannelsen, så kan man se, at så stor forskel er der faktisk heller ikke på de to linjer. Det er en mulighed for at specialisere sig, men der er også en del kurser, som man skal have på begge linjer. Hele første semester er faktisk ens. Der har man sygepleje og samfund, man har kvalitativ forskning og metode, og man har epidemiologi og biostatistik. Så der vil man måske ikke rigtig opdage, at man er opdelt i to linjer, fordi man har undervisning sammen og har de samme kurser. Men så på andet og tredje semester, så begynder den der profilering. Så bliver man delt lidt op, og I kan se, at vi har sat cirkler om de kurser, der adskiller sig. På Advanced Practice Nursing, der har man det kursus, der hedder helhedsvurdering af borgere med komplekse problemstillinger, hvor man over på Nursing Science har patient- og borgerrettet sygepleje, og der har man så også mulighed for at tage noget mere metode. Og begge uddannelser har nogle valgfag, hvor man har mulighed for yderligere at specialisere sig, hvis man har valgt APN for eksempel, og gerne vil specialisere sig endnu mere over i den kliniske praksis, så kan man sørge for at tage et valgfag, der skubber endnu mere i den retning. Men hvis man gerne vil søge lidt mere ind mod det generelle, så kan man vælge et valgfag i den anden retning. Og det samme med nursing science, hvis man synes, man mangler måske lidt af det, der relaterer sig direkte til den kliniske praksis, så kan man sørge for at vælge nogle valgfag i den retning. Det er ikke sådan, at man kan sige, at nursing science er er ligesom den akademiske, og advanced practice nursing er den praktiske. Fordi det er begge to akademiske kandidatuddannelser, og er begge to meget teoretiske. Så man kan ikke dele op på den måde. Det er mere sådan, at den teori, man beskæftiger sig med på APN, relaterer sig mere direkte til praksis. På begge uddannelser slutter man med et speciale, og det er jo også en oplagt mulighed for at tone sin uddannelse, fordi man må selv vælge, hvad man vil skrive speciale om. Så det er en super god mulighed. Alle de her små kasser symboliserer et kursus. Kan I læse mere om i vores kursuskatalog, hvor man kan søge alle kurser på Aarhus Universitet frem. Jeg skal nok lige sende et link i slutningen af oplægget ude i chatten. Kursuskataloget, hvis I vil vide lidt mere om, hvad man præcis laver. Eller også stå, hvilken type eksamen er der, for eksempel i alle de forskellige kurser. Nå. Så er der mulighed for, at man kan læse uddannelsen som erhvervskandidat. Og det er altså en måde, hvor man bliver ved med at arbejde, der hvor man arbejder. Og så går man samtidig i gang med en kandidatuddannelse, som man så læser på deltid. Så i stedet for, at den var 2 år, som en kandidatuddannelse normalt var, så var den 4 år, fordi man læser på halvtid. Og der er simpelthen krav om, at man skal have et relevant sundhedsfagligt arbejde ved siden af studiet for at overhovedet blive optaget på erhvervskandidaten. Og det skal, man skal arbejde mindst 25 timer om ugen i gennemsnit i løbet af et år, for at man kan få lov at læse erhvervskandidaten. Det betyder også, at man er faktisk ikke SU-berettiget, når man er på erhvervskandidaten, fordi man har en indkomst fra sit arbejde, og så læser man en erhvervskandidat samtidig. Og indholdet er det samme. Man kan vælge mellem APN og Nursing Science på samme måde, for det er det samme indhold, og det er de samme adgangskrav. Men som I kan se på det her kasogram, så er det ligesom spredt ud over dobbelt så mange semestre. Så første semester bliver til første år, andet semester, og så videre og så videre. Så man ender med at bruge 4 år på det, fordi man forventes kun at læse på deltid. Og vi kan også lige se APN. Det samme. Altså man skal stå alle de samme kurser, og man har også undervisningen sammen med fuldtidsstuderende. Man har bare ikke lige så mange kurser på én gang.
Og som I kan se, så går det ikke helt op, men man kan læse halvt af hvert på hvert semester, fordi der er tre kurser, når man, altså på en fuldtidsuddannelse, så er der tre kurser på et semester. Så man er nødt til at dele det sådan op, at man har to kurser det ene semester, og så har man kun et næste semester. Så på den måde, så vil arbejdsbelastningen også svinge fra semester til semester. Og det er også derfor, at de der 25 timer, de bliver regnet ud på en årsnorm. Så man måske kan arbejde lidt mere i det semester, hvor man kun har et kursus, og så måske lidt mindre i det semester, hvor man har to kurser. Så længe det går op i sidste ende med 25 timer om ugen. Det er vigtigt at sige, at uanset om man tager, hvilken linje man tager, om man er fuldtidskandidat eller erhvervskandidat, så ender man som kandkur, hvis man færdiggør sin uddannelse. Man får simpelthen den titel, og det siger også noget om, at så væsensforskellige er de her to linjer heller ikke. Altså de ender med den samme titel, og man har den samme grad i sidste ende. Noget af det, som der kommer mange spørgsmål til, når vi får gæster, som gerne vil høre om den her uddannelse, det er sådan noget med, hvad skal det ende med? Det er et spørgsmål, som det tager lidt tid at svare på. Så de næste slides kommer til at handle om sådan noget med kompetencer, og hvad kan man blive? Men det er et lidt mere langt svar, end I måske havde håbet på. Altså, det her lille citat har jeg sakset fra studieordningen. Fordi en studieordning, det er en beskrivelse af en uddannelse, og den starter altid med at forklare, hvad er formålet med, at vi skal have den her uddannelse. Og det, der står i studieordningen for kandidaten i sygepleje, det er, formålet med kandidatuddannelse i sygepleje er at kvalificere den studerende til at varetage centrale, kliniske, ledende, undervisende og videnskabelige funktioner inden for sygeplejen og i tværfaglige sammenhæng. Så det er ligesom den her videnskabelige overbygning på den faglighed, I allerede kommer med fra sygeplejerskeuddannelsen. Mange af jer har også været ude at arbejde i lang tid, og I har en professionsbachelor, så I kommer jo allerede med en stærk faglighed og også med en ret stærk teoretisk ballast. Så det er en overbygning på den, men med endnu mere vægt på det akademiske. Og så er der også selvfølgelig en uddannelse med fokus på sygepleje, det siger sig selv. Og så bliver man undervist af aktive forskere. Det er det, der også er med universitetsuddannelser. Alle underviserne er forskere, og den undervisning, de udbyder, tager sig udgangspunkt i den mest aktuelle viden inden for sygepleje, altså det, de forsker i lige nu her. Der står faktisk ret meget i sin studieordning. Der står også, hvad det forventes, at man kan, når man har færdiggjort hele uddannelsen. Det er sådan et helt afsnit for sig selv. Hvad er det, en kandidat i sygepleje har? De har for det første fået en masse viden. De har fået en viden om, en omfattende viden faktisk, om sygeplejefaglige problemstillinger. Og de nu her på den anden side af uddannelsen, så vil du være i stand til at analysere og diskutere og forholde dig kritisk til sygeplejefagets centrale begreber og teoridannelser og også etiske problemstillinger. Du vil også på den anden side have en omfattende viden om sundhed og sygdom, set både fra et borgerperspektiv, fra et samfundsperspektiv og fra et sygeplejefagligt perspektiv. Og endelig vil du også have en omfattende viden om videnskabsteoretiske positioner og om forskningstilgangen med relevans inden for sygepleje. Så for alle jer, der sidder med en sygeplejerske uddannelse, så vil I jo kunne kende de her emner. Det, som I får oveni, det er den akademiske tilgang, de akademiske metoder, det at arbejde akademisk med problemstillingerne. Og I vil også få nogle færdigheder, som følger rigtig godt i tråd med den viden. I vil være i stand til at planlægge og gennemføre undersøgelser, når I kommer ud. Hvis nu I kommer tilbage på en sygepleje, på en afdeling ude på et sygehus for eksempel, så vil I nu have nogle evner til at kunne planlægge og gennemføre en undersøgelse. Hvis I kan se, om det her fungerer overhovedet ikke på vores afdeling, hvordan kan vi forbedre det? I kunne sikkert godt have iværksat noget allerede nu, men på den anden side af den her uddannelse vil I have nogle akademiske værktøjer til at gennemføre en undersøgelse, og I vil have øvet jer i at gennemføre undersøgelser og finde frem til nogle resultater, som kan hjælpe jer videre. Og I vil kunne foreslå at vurdere kliniske indsatser. Forhåbentlig bliver også rigtig gode til at formidle. Det er jo også en stor del af uddannelsen, at man kan formidle sin viden, når man skriver opgaver og går til eksamen og diskuterer med sine studiekammerater.
I bliver trænet i at vurdere og argumentere for, hvorfor har vi valgt den her teori? Hvorfor var det den her metode, der var god til at undersøge lige præcis det her? Og forhåbentlig, eller med ret stor sikkerhed, så bliver I også i stand til at foretage de her systematiske, reflekterede informationssøgninger, som er en stor del af det akademiske arbejde. Det sidste emne i forhold til, hvad I får mere fra kandidatens sygepleje. Ej, undskyld. Det handler om, at nogle kompetencer I får med. Og det handler især om det der med at kunne forholde sig kritisk til det stof, man får ind. Altså, man følger jo rigtig mange retningslinjer, når man arbejder som sygeplejerske. Nu får I nogle bedre værktøjer til at kunne forholde jer kritisk og analytisk til de problemstillinger, I står overfor. Og I bliver bedre rustet til at styre de der forskellige udviklingssituationer, man kan stå i på en arbejdsplads. Det her område kunne godt fungere bedre. Hvad skal der til, for at det kan blive optimeret? I kommer også til at have øvet jer rigtig meget i noget samarbejde, og bliver i stand til at gennemføre noget tværfagligt samarbejde også. Og bliver i stand til også at påtage sig det der professionelle ansvar, der ligger i også at tage initiativ til de her udviklingsprojekter. Ja, så for den sidste sætning opsummerer det måske egentlig meget godt. Altså, I kommer til at være i stand til at indgå i sygeplejefaglige, såvel som tværfaglige udviklings- og forskningsprojekter. Alt det, jeg har snakket om indtil videre, det er egentlig det kræver, for at man kan indgå i den type af projekter. Så jeg håber ikke, det var alt for abstrakt. Det er jo også noget, at hvis I vælger at læse uddannelsen, så vil det efterhånden blive mere og mere konkret for jer. Hvad betyder alle de her ting? Hvad er det egentlig, jeg har lært? Rigtig mange, der kommer og siger, jeg synes bare, det ser rigtig spændende ud. Jeg er glad for min faglighed. Nu vil jeg gerne noget mere, men hvad kan jeg bruge det til? Og så tror jeg, mange tænker, at det, de har brug for, det er bare en hel masse eksempler på, hvad man kan blive. Og så kan man ligesom vælge et af dem, og så kan man bare køre derfra. Men sådan er det bare ikke. Uddannelsen uddanner dig og lærer dig en masse ting og giver dig alle de der mange, mange kompetencer, jeg lige har snakket en masse om. Men den sørger ikke i sig selv for, at du får brugt det på den anden side. Så når man læser en universitetsuddannelse, så har man et ret stort ansvar for at vælge sin vej i det, og for at tydeliggøre over for sig selv, hvad vil jeg egentlig, hvordan vil jeg sørge for at få brugt de kompetencer, jeg tilegner mig. Altså, når det så er sagt, så findes der faktisk nogle meget gode karrierebeskrivelser på hjemmesiden, som man kan bruge. Men det er vigtigt at sige, at dine karrieremuligheder afhænger ret meget af, hvordan du varetager din uddannelse. Og om du får taget udgangspunkt i dine egne interesseområder og valgt dig sådan og styrket dig selv i dem. Så spørgsmålet er i virkeligheden, lad lige sådan smart finde det her. Hvordan finder jeg egentlig ud af, hvad jeg gerne vil bruge den her uddannelse til? Når du kommer hen til mig som studievejleder og siger, hvad kan jeg blive? Så får jeg lyst til at sige, nej, spørgsmålet er, hvordan finder du ud af, hvad lige præcis du skal bruge uddannelsen til? Og det kan man gøre på mange måder. En måde, som måske kan virke sådan bagvendt, det er, at man kan tage uddannelsen. Altså, man kan finde ud af, hvad man skal bruge uddannelsen til, ved at tage uddannelsen. Og med det mener jeg, at man lærer virkelig meget om sig selv i uddannelsen undervejs i studiet. Og det her billede, som jeg har valgt her, det skal symbolisere sådan vejen gennem uddannelsen. Man startede måske her på første semester. Man havde et kursus i biostatistik, som man troede bare ville være mega, mega kedeligt. Men så vidste det sig, man var helt vild med det. Så pludselig så åbner uddannelsen sig op på en måde, man slet ikke havde regnet med. Så gik man lidt videre herover, mødte man bare en vildt inspirerende underviser, som var en sindssygt dygtig forsker inden for et område, og man bliver draget ind i det område af den her spændende underviser, som er super dygtig. Så åbner uddannelsen en vej den vej. Her der skrev man en opgave. Du skrev en opgave om et emne, som du altid har interesseret dig for, og pludselig fandt ud af, det skal jeg da blive ved med det her. Det er da lige det. Det er den her vej, jeg skal.
her skrev man en opgave om noget andet, som man bare fandt, man troede var rigtig spændende, men som viste sig, at det, altså, man, det eneste, man fandt ud af, det var, at det ville man aldrig nogensinde bruge tid på igen. Men til sidst, så kom man til specialet, og der tog man det der emne op igen, som altid havde ligget lidt og luret, men man egentlig synes, det er så vigtigt og spændende det her. Det er den vej, jeg skal gå. Så skrev man et speciale, og måske relaterer specialet sig endda til et bestemt job, drømmejob, man har ude i den anden ende. Så det er ligesom for at illustrere, det er også en måde at gøre det på. En måde at sige, inden man starter overhovedet, jeg skal bruge uddannelsen til lige præcis det her, det er også super godt, så kan man målrette sig efter det. Men den helt anden måde, det er at sige, nu tager jeg uddannelsen, fordi på den måde lærer jeg at finde min vej. Hvis man gerne vil have det lidt mere konkret end sådan et billede, sådan et lidt sjovt billede med nogle stier og nogle træer, så kan man også prøve at søge efter nogle specifikke jobs. Altså, så kan man lede efter de der eksempler, som jeg tror mange af jer efterspørger. Gå ind på LinkedIn simpelthen, søg på kandidat i sygepleje, se hvad der kommer frem. Er der nogle stillinger, som taler til dig? Der kan I få sådan lidt mere konkret sådan liste over, hvad skal man lave i det her job? Og så prøv at se, om det er noget, I kan spejle jer i. Det er i hvert fald en måde sådan at søge sig ind i det på, hvis ikke lige man kender rigtig mange, der har taget kandidaten i sygepleje. Og det samme kan man gøre på Jobnet. Prøv at kigge jer lidt omkring. Prøv at tage det lidt som et lille projekt at undersøge arbejdsmarkedet for kandidater i sygepleje. Ja, der kan også være andre grunde til at læse videre. Altså, der er også nogen, der læser videre, uden at det får at bruge uddannelsen til noget helt bestemt. Det kan også være, at man har lyst til at læse videre, fordi at man savner viden. Måske har man brug for en forandring i sit liv. Måske er man egentlig glad for sit arbejde, men lidt træt af, at alle lærerne spiller lidt smart med al deres akademiske viden og al deres evidens og forskning. Og man kan godt tænke sig lidt flere comebacks, når det kommer til de der diskussioner. Eller måske har man bare lyst til at læse videre. Måske vil man bare gerne dygtiggøre sig. Det er også en mulighed. Nå, det var den store tale om kompetencer. Nu skal vi snakke om noget altså lidt mere konkret. Det handler om, hvordan bliver man så optaget. Og der er den helt sådan oplagte måde at blive optaget på kandidaten i sygepleje på, det er ved at sende dokumentation ind på, at man har en professionsbachelor i sygepleje. Det er langt til fleste, bliver optaget på den baggrund. Nogle gange kommer der nogen, som har lidt en anden uddannelse, men som minder om sygepleje. Hvis man har noget, der minder nok om professionsbachelor i sygepleje, så kan man også blive optaget på det. Det kan fx være, hvis man har suppleringsuddannelse i sygepleje, eller suppleringsuddannelsen til en sundhedsfaglig kandidatuddannelse, hvis man har taget 15 ECTS fra en sundhedsfaglig diplomuddannelse, eller har en sygeplejefaglig specialuddannelse. Det er nogle andre måder at blive optaget på. Både i Emdrup og i Aarhus, så bliver der hvert år optaget ca. 45 studenter på nursing science-linjen og ca. 30 på APN-linjen. Og hvis der er flere, der søger, end der er pladser, så går man i gang med at prioritere. Altså, hvis der er rigtig mange, der søger, som alle sammen har en professionsbachelor i sygepleje, så skal man finde ud af, hvordan vælger vi så, hvem der kan komme ind. Og det første, man kigger på, det er, om man har minimum 2 års praksiserfaring. Og det er, fordi man vægter ret højt, at de studerende, som bliver optaget, har en relation til praksis. Og har noget arbejdserfaring, som de kan trække på, når de skal læse videre. Ja, og hvis man når videre ned under det også, så vil man så prioritere med karaktergennemsnit fra adgangsgivende uddannelse, altså professionsbachelor i sygepleje. Det har tidligere været sådan noget med, at man kiggede efter, om folk havde matematik og andre bestemte fag, men det kan jeg se, det er bortfaldet nu. Det handler om, hvilket karaktergennemsnit havde man fra sin professionsbachelor. Jeg har ikke kunne finde tallene fra de sidste par år, men vi kan se tallene fra 2019. Det gør ikke så meget, at vi ikke kan se tallene fra de sidste par år, fordi det svinger ret meget. Altså man kan ikke bruge de der tal til særlig meget andet end at sådan måske gøre sig selv nervøs, hvis man ikke helt møder det. Fordi vi kan aldrig forudse, hvor den ender. Så det, jeg vil ikke anbefale, at I tænker for meget over de der kvotienter. Der er et spørgsmål, Line. Ja. Hvad er spørgsmålet? Der er egentlig sådan, der spørger, om der typisk er flere, der søger, end der er pladser.
og den lyder nok også lidt svingende. Der. Jamen det er nemlig det. Det. Der er altid nogen, der spørger, og så siger jeg, og så bliver det sådan rigtig vagt, fordi det er sådan, jamen nogle år er der, og nogle år er der ikke. Og vi kan simpelthen ikke forudse det. Og det er også ret begrænset, det er ret begrænset, hvad man kan gøre for at forbedre sine chancer. I tilfælde af, at der lige pludselig er 500, der søger ind, så vil du være de samme kriterier. Så jeg vil ikke spekulere for meget over det. Altså, der er et ret stort optag. Altså, det er jo ret mange studerende, der faktisk bliver optaget hvert år, som det ser ud lige nu, i hvert fald med optaget 22. Så hvis man søger i år, så vil jeg vurdere, at der er rimelig god chance for at komme ind. Men der er jo ingen garanti. Dejligt vagt svar. Men vi kan lige så godt begynde at åbne lidt op for spørgsmål, fordi den sidste information, jeg egentlig vil komme med, det er sådan noget med, hvor kan I få mere information? Og det er sådan, at der er en helt oplagt side at få information på, det er den informationsside, vi har om kandidatuddannelsen i sygepleje. Det er den, der står der med blot. Og så kommer der faktisk også et informationsmøde, hvor fagmiljøet er repræsenteret. Altså underviserne står for det her informationsmøde. Og det er den 24. januar. Og det bliver også holdt på Zoom. Det er ikke helt 100% hvad tid det bliver på dagen, men det bliver sen eftermiddag. Måske endda aften. Så det kan I lige notere jer, og så holde øje inde på den der side her, jeg har linket til, der I kan finde det endelige tidspunkt. Det bliver opdateret i starten af januar. Der er nogen, der har nogle spørgsmål, så I er meget velkomne. Den her. Vi kan se. Jeg deler også lige nogle links ud i chatten til jer. Jeg kan se, at der er en, der skriver, at der er mange, der søger ind uden at have erfaring. Jamen det er faktisk, det er et meget godt spørgsmål. Det er nemlig en skøn blanding. Mm-hmm. Altså det er sådan, at det, altså uden at jeg har tal på det, så vil jeg sige, at det nærmest er sådan halvt af hver efterhånden. Altså der er nogen, der søger ind, som har måske 10 eller 15 eller 20 års erfaring, og som så beslutter sig for at læse videre. Men der er også en relativt stor del, som søger videre, måske direkte fra bacheloren, eller måske med et enkelt års erfaring. Så der er også en ret stor aldersspredning på studiet. Og på den måde er det også sådan lidt forskelligt, om det sådan er folk med familieliv, eller om det er nogen sådan lidt yngre, som har en lidt anden tilgang til studielivet. Og det betyder altså, at studiegrupperne tit er sammensat ret mangfoldigt. Altså at man kan sidde i studiegruppen med en, som har 15 års praksiserfaring, mens man selv er kommet lige fra bacheloren. Og der har man jo helt forskellige styrker. Dem, der lige har læst, de er jo fuldt ud inde i det der med at være studerende og tilrettelægge en studie hver dag. Til gengæld kommer dem, der har været væk fra studiet i lang tid, jo med sindssygt meget praksiserfaring, så det kan give et rigtig god dynamik i studiegrupperne. Gælder erfaring som vikar på sygehus som erhvervserfaring? Det er et spørgsmål om, hvis man vil være kandidatstuderende, må man så godt være vikar på et sygehus. Og det er faktisk det er et rigtig godt spørgsmål. Det er ikke nok at være vikar. Man skal være fast tilknyttet en afdeling. Fordi hele ideen er, at man skal kunne skabe en sammenhæng mellem den arbejdsplads, man er på, og det, man læser på sin erhvervskandidat. Så det skal være, og det skal ligesom være en fast aftale om, at man er på den samme arbejdsplads og får den der dynamik. Hvis det nu går på, at man blev færdig som sygeplejerske i 19 og har været vikar lige siden, så tæller det vel stadig som 2 års erhvervserfaring inden. Det er det spørgsmål, der går på. Nå, godt se det med. Ja. Ja. Jamen, det er rigtigt. Ja, så tæller det. Ja. Så man skal bare have været i arbejde som sygeplejerske. Ja. Nå ja, selvfølgelig. Det er nok sådan, det menes. Nå, Mette spørger, om man kan sige noget om den gennemsnitlige arbejdsbelastning i løbet af en uge, altså hvor mange timer per uge. Og det er en sjov måde at skrive det på, fordi den gennemsnitlige arbejdsbelastning og antal timer per uge er ikke det samme.
Altså, når man læser en kandidatuddannelse, så har man måske 2 eller 3 forelæsninger om ugen, og så nogle holdtimer. Men det er jo ikke, det er jo ikke hele arbejdsbelastningen, fordi der er rigtig meget, man skal læse. Der er rigtig meget forberedelse, og man skal også arbejde i sin studiegruppe. Så hvis man læser en fuldtidskandidat, så vil arbejdsbelastningen være tilrettelagt efter, at man arbejder 37 timer om ugen. Så det, man skal ligesom regne med, hvis det er en fuldtidsuddannelse, så er det også fuldtidsbeskæftigelse. Det er jo så individuelt, hvordan man tilrettelægger det. Men hvis det bare handler om, hvornår skal man møde op til undervisningen, så vil det være de der 2-3 forelæsninger om ugen. Så den del er meget anderledes i forhold til grunduddannelsen, hvor man måske har været vant til at være afsted fra 8-14 eller 8-15 hver dag. Der er mere læsetid, end der er sådan fysisk fremmøde. Ja, lige præcis. Så man kan jo ligge det i weekender, eller hvis man læser bedst om aftenen, eller et eller andet på den måde. Helt klart. På den måde er det mere fleksibelt. Ja. Er der forskel på, hvilke stillinger man kan få efter nursing science frem for APN? Og det er et af de der spørgsmål, hvor der er ikke et kort svar, fordi for hver enkelt kandidat, så vil det jo komme ind på, hvad for nogle valgkurser valgte man? Og hvad skrev man speciale om? Og havde man arbejde ved siden af, hvor man havde nogle kontakter, eller fik man lyst til at forske, og fik man nogle gode kontakter til nogle af underviserne? Og, altså, så man kan ikke sige det på den måde. Men altså, det, der afgør, hvilke stillinger man kan få, det er hvad for en særlig profil kommer man ud med? Enten det er nursing science eller APN. Men altså, det er klart, at APN ligger op til, at man styrker sig rigtig meget inden for klinisk praksis og forholder sig rigtig meget til klinisk praksis. Så det vil jo give mening, at man søger nogle stillinger, der efterspørger den form for ekspertise. I forhold til valgfag, er disse så selvopfundne? Eller hvor mange vil der være at vælge imellem? Og hvad kan de for eksempel være? Usch. Oh. Ja, vil du sige noget, Emma? Ja, der er heldigvis et stort kursuskatalog, så når man skal til at vælge sin valgfag, så kommer der til at være en længere liste over valgfag, man kan tage. Der er nogen, der er meget sygeplejerettet, så er der også nogen, der går på folkesundhedsvidenskab eller på den sundhedsfaglige kandidat, så det er så lidt forskelligt, hvad det er, man kan vælge af valgfag, men der er nogle valgfag, der er opfundne, så man ligesom tager nogle kurser. De kommer til at ligge på samme måde som resten af uddannelsen, men her har man selv mulighed for at vælge, hvad man gerne vil bruge nogle kurser på. Men der kommer en liste over fag, man kan prioritere. Og man må også godt tage kurser andre steder. Men Aarhus Universitet har en længere liste over kurser, man kan vælge imellem. Ja. Ja, lige præcis. At ja. Det er sådan, der kommer til at være sådan en pulje, så kan man bare vælge af dem. Ja. Hvis man har opdaget et kursus et eller andet sted ude i verden, som man bare synes er lige det, så kan man søge om tilladelse til at få lov til at tage det. Men så skal man lige igennem en godkendelsesproces først. Men det er ikke sådan, at man kan ikke lige selv finde på sit valgfag. Det skal udbydes et eller andet sted. Ja. Ja. Og det kan både handle om metoder, kvalitativ, kvantitativ metode, udformning af spørgeskema, udarbejdelse af kliniske retningslinjer, sygeplejefaglige tendenser. Det spænder meget bredt. Og det gode er jo, at der er nogen, der er meget sygeplejerettet, så man har mulighed for at vælge noget som specifikt kun for sygeplejersker. Ja. Hvordan ligger kursusfagene? En dag om ugen eller det sammenhængende dage? Som regel er det sådan, at hvis man har 3 kurser, så ligger de på hver deres dag. Så vil man have 2 læsedage eller sådan om ugen, ikke? Og 2 fremmødedage. Og hvis man så er erhvervskandidat, så er det jo så det mindre. Eller de 2 års erhvervserfaring, også hvis man har været vikar i 2 år gennem sin bachelor. Det tror jeg, vi må spørge optagelse om. Altså, mit umiddelbare bud vil være nej, fordi det er sådan, det handler om at have været ude at arbejde som færdiguddannet, men altså, ja, jeg vil sige spørg optagelse. Ja.
Har I kun sommerstart? Ja. Jeg har kun sommerstart på kandidaten i sygepleje. Der ser ikke ud til at være flere spørgsmål ud i chatten. I kan stadig sagtens nå det, hvis I har nogle spørgsmål. Og I er også velkommen til at kontakte os efterfølgende, hvis I kommer i tanke om noget. Men ellers, så tror jeg bare, vi vil sige tak, fordi I kom, og tak, fordi I lyttede. Nå, hun er der, indskriver. Hvor meget fylder kommunikationsteori i uddannelsen? Altså ren kommunikationsteori, det antager jeg ikke lige, der er så meget af. Men i forhold til sådan noget patientkommunikation, kan du sige noget, Emma? Jeg tænker, at nogle af de, det er ikke nogle kurser, jeg har taget, men sygeplejer, samfund og altså, alt det borger-patientcentrering, der kan være i uddannelserne, vil sandsynligt indeholde nogle elementer af kommunikationsteori. Og hvis det er fordi, at du tænker, at du gerne vil have mere om det, jamen, så har man jo mulighed for at tage nogle valgfag, der går i en bestemt retning, så man kan få noget mere kommunikationsteori. Men fælles for kurserne vil jo være, at de bygger ovenpå jeres grunduddannelse, ovenpå jeres professionsbachelor. Så der vil være nogle elementer og noget fælles beslutningstagning og samskabelse, som vil gå igen i kurserne. Men hvis det er fordi, du vil have mere af det, så kan man jo altid tage et valgfag, der går i den retning. Ja, god pointe. Ja. Ja. Hvis man er SPS-studerende, er der så mulighed for hjælp på kandidaten? Ja, det er der. Vi har SPS på Aarhus Universitet. Der er sådan en hel, en hel afdeling, som man kan komme i, som man kan komme i kontakt med. Så man både kan have en rådgiver tilknyttet på universitetet, men man har også mulighed for at få en mentor, en anden studerende, som kan hjælpe en, hvis man er berettiget SPS. Så der er heldigvis rig mulighed for det. Ja, prioritering af ansøger kun med det højeste gennemsnit, der bliver der også set på erfaring. Altså, der bliver ikke set på sådan noget... altså, der bliver set på de første... Det første, man kigger på, det er, har man 2 års erhvervserfaring? Eller mere. Og så går man ned og kigger på gennemsnit. Men for eksempel, har man andet erfaring, eller... Har man nogle ekstra beviser og sådan noget? Det bliver der ikke kigget på. Altså, det er de 2 kriterier, der man kører med. Er det svar nok? Var det svar på spørgsmålet, Henriette? Okay, ja. Det er kun godt med spørgsmål, så I skal endelig bare spørge. Men altså, det er jo også dejligt, hvis I har fået svar på det, I kom for at høre om. Men vi venter lige lidt og ser, det kan også godt lige tage lidt tid at formulere sit spørgsmål, når man lige skal skrive det på skrift. Men ellers så vil jeg bare igen reklamere for den der informationsdag. Den kan lidt noget andet, fordi det er fagmiljøet, der kommer og fortæller. De er ikke så stærke i sådan noget med optagelse og krav og sådan noget. Men de er jo rigtig gode til at fortælle om, hvad er det for en faglighed, de repræsenterer. Hvor kan man blive styrket med den her uddannelse. Så det vil sige, at man har mindre chance for at komme ind, hvis man kommer direkte fra bacheloren. Ja, så kan man godt sige det. Altså, hvis der er 60 pladser, og der kommer 100 ansøgere, og de 60 af dem har 2 års erhvervserfaring, så er det dem, der kommer ind. Men det er en fuldstændig hypotetisk situation. Der er en del, der bliver optaget direkte fra bacheloren hvert år. Men det er rent nok, man prioriterer dem, som har erhvervserfaring først. Og det er 2 års erhvervserfaring på tidspunktet, hvor man søger ind. Og når man søger ind i marts, så ligger den lidt skævt, kan man sige. Så bare fordi man er færdig, har 2 års erhvervserfaring, når man starter på uddannelsen, så skal det være 2 års erhvervserfaring fra, når man søger ind på uddannelsen. Så man skal næsten, medmindre man er blevet færdig i januar, så skal man have været i gang i 2,5 år. Men det er jo ikke noget, altså man kan jo ikke finde ud af det på forhånd. Så hvis man ved, at man gerne vil læse videre, så er man nødt til at søge ind, og så se, om man bliver optaget. Ja. Og hvis man så ikke gør, så kan man prøve at søge igen senere, måske. Men der er en god blanding. Der er nemlig en god blanding, ja. Ja. Nogen, der har mindre end 2 års erhvervserfaring. Ja.
Ja. Det ser ud som om, at vi er ved at have været igennem spørgsmålene. Og igen, så vil jeg bare sige, at hvis jeg har spørgsmål, der relaterer sig rigtig meget til optagelse, så vil jeg foreslå, at I kontakter de vejledere, I kan finde på det link, jeg sendte, der handlede om optagelse og adgangskrav. Men hvis I har spørgsmål, som handler mere om indholdet af uddannelsen, jamen, så giver det mening, at I kontakter os. Og nu skal jeg lige, nu sender jeg lige mailadressen, men det er vores mailadresse, hvis I har spørgsmål, der handler om indholdet, og hvad kan man, hvad for nogle kurser, og ja, og hvis I har de der mere sådan, ja, hvis I er i tvivl, om I overhovedet vil søge ind, så prøv at kontakte os der.